Der findes jo også folk, som har fysisk tungt, hårdt krævende arbejde, som skal løfte mange ting og som får ondt i ryggen der. Hvad er forklaringen på det? Ja, vi troede jo for nogle år siden, at den type arbejde var helt på vej ud, og vi snart alle sammen ville komme til at sidde foran en computer, og det værste problem ville blive, at vi blev så stillesiddende. Men det er jo rigtigt, at vi har rigtig meget fysisk tungt arbejde tilbage i vores samfund, som vi ikke kan undvære. Der er social- og sundhedshjælpere med patienthåndtering. Der er pædagogarbejde med løft af børn. Og der er rengøringsarbejde, som også er fysisk hårdt arbejde. Men hvad kan man gøre for at minimere de smerter? Jamen igen er... Det er et samspil, så vi skal selvfølgelig blive bedre til hjælpemidler, der hvor vi kan sætte ind med hjælpemidler, men vi bliver også nødt til igen at se på, hvad kan folk gøre for selv at passe på deres krop, hvis de skal holde til sådan et arbejde et helt arbejdsliv igennem. Det er typisk ikke noget problem, så længe man er ung, men efterhånden som belastningerne akkumuleres gennem året, og vores krop bliver ældre, så bliver belastningerne også relativt set større. En 18-årig ung mand har en helt anden fysik og kapacitet, end en 60-årig ældre kvinde har, for nu at tage ekstremerne i hver sin ende. Men man kan stadigvæk godt gøre noget selv, selvom det niveau, man kan nå op på, selvfølgelig er forskelligt for de her to personer, så kan man godt gøre noget for at passe på sig selv. Så også her kan fysisk aktivitet være en rigtig, rigtig god løsning i kombination med de hjælpemidler, vi kan sætte ind med. Hvor gode er man rundt omkring på arbejdspladserne til at tilpasse arbejdet efter folks fysik og alder? Ja, det er jo et samspil, fordi det er jo både en selv, der skal være opmærksom på, hvornår arbejdet begynder at føles så belastende, at man faktisk skal ind og kigge på, om man kan få ændret nogle af sine arbejdsopgaver. Men det er selvfølgelig også arbejdsgiverens ansvar, at man går ind og tager fat i nogle af de senior medarbejdere, hvis man gerne vil holde på dem. Og tit ligger der jo vældig meget erfaring og arbejdskendskab, som man gerne vil holde på. Og så må man jo ind og tage samtalen på et tidspunkt og sige, hvad kunne være attraktivt for dig af andre arbejdsopgaver, hvis vi skal holde dig her på virksomheden. Så igen, det er et samspil med både arbejdsgiver og arbejdstager, og det er noget med at tillempe både de arbejdsopgaver og den ergonomi, som man kan i forhold til den kapacitet, som personerne har.